der er noget, jeg har gået her og tænkt på rigtig længe. Og det er, hvor helt afsindig glad jeg egentlig er for penge. Jeg elsker dem så højt, så jeg næsten tror, jeg dør, hvis de havner lige i kløerne på en skatteinspektør. Tænk, så sagde de i min bank, du kan spare alt det pjank. Tag for fanden det næste fly til det nærmeste skattely. Så min skat blev fløjen til Jomfruøerne og efterladt. Jeg græd, men mine penge skal man ikke rute med. Det er kun for at beskytte dem, at jeg har valgt at flytte dem. Og redde dem fra en skæbne værre end døden. Tænk på alle de folk, der nasser på de offentlige kasser. Og som ikke selv gider arbejde for føden. Min skat skal ikke bruges til noget, der er så dybt godnat. Åh, det var sgu som at sende sine børn på børnehjem. Men hellere det, end at lade staten gå og misbruge dem. Må vi ikke beholde dem i tegnebøgerne? Har vores penge det sgu bedst på Jomfruøerne? Tak, min skat. Det er selvfølgelig hårdt med alle de rejseudgifter, man har. Når man ikke betaler skat, kan de jo ikke trækkes fra. Men jeg har ikke noget akut behov for at lege Robin Hood. Hver gang jeg har givet nogen noget, så er jeg fortrudt. Jeg vil gerne selv bestemme, hvilke almiser jeg giver. Hvad skal jeg med folkeskoler, plejehjem og cykelstier? Min skat skal ikke spildes på alt det offentlige pjat. Kultur og vuggestuer, det er sgu ikke noget, jeg bruger. Og tog og busser, hvad ved jeg, og ulandshjælp og hjemmepleje, så ældre mennesker kan få vasket deres gulv. Ligner jeg en mand, der støtter noget, jeg ikke selv benytter? Samfundssind, det kalder jeg et bundløst hul. Min skat skal ikke bruges til at pakke borgere ind i vand. Ifølge min filosofi, så vil personlig frihed sige, at man ikke betaler noget, hvis man helst vil være fri. Så jeg er en frihedshelt, helt uden for konkurrence. Det skulle da lige være fra Liberal Alliance. Hæm! Skulle man blive asylansøger på de skide Jomfruøer, for at være tæt på dem, man holder af? Eller sidde på Seychellerne og savne frikadellerne? Nej, det kan jo være, man får brug for et hospital en dag. Vi jagtes rundt fra ø til ø i stadig nye flugtforsøg. Og staten plager som en gal og tryller mig om at betale. Min skat. Jeg har fået tilbudt både frit lejde og rabat. Men nej, der står sgu ikke idiot på ryggen af mig. Derfor har jeg nu fornyet aftalen med skattelyet. Jeg savner pengene, og det er jo så det triste. Men i en befolkning, der er splittet mellem de fattige og de fedtede, er det trods alt bedst at høre til de sidste. Vores velfærdssamfund er jo skønt, men det bedste ved det, det er, at man kan nyde det, uden at bidrage til det.